Jeg er gået i Nødhavn, der er meldt om et forfærdeligt skybrud, som skulle komme her sidst på eftermiddagen. Så nu er jeg gået i Nødhavn i Nørholm, hvor der er en dejlig shelterplads. Det var i hvert fald det, jeg fik at vide. Der er også en shelterplads, men shelterne, det er godt nok noget ralt værk. Men jo, fint nok til at gå i Nødhavn og lave sig en kop kaffe. Og muligvis spise min aftensmad her, hvis skybruddet ellers kommer. Ellers så skal jeg ud og ro igen.